Godmorgen og velkommen til vloggen. Eller morgen og morgen. Klokken den er 1. Vi er lige nede og handle til aftensmad. Nu vil vi hoppe hjemad igen. Klokken den er 4 nu, og vloggen, der skal op i dag, den kom op for en time siden, og der er allerede rigtig mange af jer, der har skrevet sådan med det, jeg spurgte om i går. Til jer, der ikke så har set den i går, så var det bare omkring, hvad det er i, hvorfor I ser ved på vloggen og sådan noget. Og der er allerede mange, der har skrevet ting, som de godt kan lide at se, og hvad det er, de er grunden til, at de abonnerer og sådan noget, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det skal I vide. Jeg er virkelig taknemmelig for, at I lige valgte at bruge den tid på at skrive det, fordi jeg læser alle kommentarerne. Det er også det, nogle gange så svarer jeg ikke, men altså, det er også fordi, I ved ikke lige, hvad jeg skal svare, så, men I skal bare vide, at jeg læser alle kommentarerne, og jeg tager dem alle sammen til mig, så det er vildt nok, at bare det der med, at I kommenterer og sådan noget, det gør, at jeg bare sådan tænker, nå ja, altså, jeg laver stadig videoer for folk. Det er ikke fordi, der slet ikke er nogen, der ser med. Bare vide, jeg er rigtig, rigtig glad for, at I ser med. Rigtig, rigtig glad for jer, der valgte at kommentere. Det betyder meget for mig. Der skal ikke ske så meget i dag, så jeg har faktisk tænkt mig lige lidt senere, så kan det være, at jeg lige prøver lige at læse nogle af de kommentarer igennem, der er blevet lagt. Bare lige for lige at læse dem op for jer, så I kan høre dem også, og lige hvad min mening er til dem. Fordi der er nogle af dem, hvor jeg sagtens kan forstå, hvad I har skrevet, men jeg bare lige vil klare mit syn på det. Vi har ikke rigtig lavet noget i dag, så jeg tænker, jeg lige kunne snakke lidt om det. Så det håber jeg, I jeg har det okay med, når jeg ikke har lavet en skid alligevel i dag. Der findes ikke noget bedre end roast beef med hele molevitten på, og bare masser af salt. Det er det bedste. Min mave er over det godt. Sådan der, drengerøv. Nu er jeg ved at rendere en video ud, jeg lige har klippet for Benjamin, og jeg har lige skypet med ham. Jeg har som sagt ikke vlogget så meget i dag, for der er ikke sket så meget. I morgen skal vi ud til min mormor. Så der sker nok lidt mere der. Men tænker jeg lige vil prøve at læse nogle af de kommentarer igennem, jeg har fået på den video, der kom op i går. Og så bare lige se, om der er noget af det, jeg kan svare på. Tænker jeg lige så godt kunne få til at bruge tiden i dag. Der er en, der for eksempel skrev her, at synes egentlig ikke, at du behøver at blogge hver dag. Måske bare en gang om ugen. Eller ja. Altså jeg skulle lave det han skrev, det var bare, at jeg skulle lave en ugenlig blog på en video. Så du ved, en video om ugen. Jeg håber det til at forstå, i stedet for en hver dag. Og jeg kan godt se, hvad han mener med det og sådan noget. Altså, kunne man tage det mest spændende ud for det. Men ja, jeg tror også bare, det er det med udfordring i at skulle lave en video hver dag, der lidt tænder mig. Det er lidt mærkeligt, men jeg håber, I forstår. Og så skriver han også her, at det, der mest får ham til at gå ind og se på en video, det er min thumbnails. Det er selvfølgelig rigtigt nok, så det mest thumbnails, skriver han her. Og det er bare det, at hvis man kan sige så, at jeg prøver at lave et thumbnail, der er mere fangende, så får man bare smidt i hovedet, at man er clickbait. Men altså, det må være det. Jeg vil prøve at begynde at lave nogle mere fangende thumbnails. Mange af dem her på det sidste, det har bare været nogen, jeg har fundet hurtigt, og bare fordi, at jeg er ikke den bedste til at finde på, hvad hedder det, catchy titler, og finde på noget, som, som fanger folk. Så jeg er ikke så god til det i hvert fald, så jeg vil prøve at blive bedre til det, og lave nogle thumbnails, der ser spændende ud, uden at være alt for. Nu har jeg bare siddet og læst nogle kommentarer her, og sådan noget. Altså, det er meget, der er faktisk meget af det samme, der går igen. Men meget af det er også, altså mange af jer har været rigtig flinke og sådan noget, og det er faktisk alle sammen har kommet med kommentarer og sådan noget. Og det er super rart at se. 250 kommentarer, det er fandme meget. Der er mange kommentarer, der modsiger hinanden, og det er selvfølgelig, fordi alle har forskellige smage. Der er nogen, der skriver, at de gerne vil have flere dækbilleder, der er nogen, der skriver, at dit og dat. Der er mange, der skriver, at tage ud og rejse og sådan noget. Nu er jeg bare i den situation, jeg har en datter, jeg kan ikke bare lige tage ud og rejse, sådan som mange andre kan. Og jeg kan godt lide at rejse, men jeg vil ikke. Hvis jeg skal rejse, er det fordi, der skal være en grund til det. Altså, det kan godt være, det lyder mærkeligt, men
altså, jeg ved ikke, jeg har det mærkeligt med at holde ferie. Det er, som jeg har ikke rigtig holdt ferie siden for lang, lang tid siden. Så hvis jeg skulle ud og rejse, så skulle det være, fordi jeg skulle opleve noget. Altså, det er bare sådan, ikke bare at tage på badeferie eller sådan noget. Så ja, der var en, der skrev her, at jeg kunne gøre ligesom Johan gjorde, at han rejser meget, men det er jo ligesom det, der gør, vi er forskellige, at han rejser meget, så hvis man gerne vil se en, der rejser rigtig meget, så tjek Johan ud. Link i beskrivelsen. Vi er ikke de samme personer, og han har måske mere frihed til også bare lige at tage ud og rejse. Men altså, jeg kan sige, at der er faktisk noget med noget rejse noget her snart. Jeg har bare ikke lige givet at sige det, fordi jeg vil ikke tease alt muligt, hvis det nu endelig gik helt fiasko og ikke skete alligevel. Jeg er glad for alle de kommentarer, der er kommet, og jeg har taget dem alle sammen til mig. Jeg vil sætte mig til at læse de alle sammen 250, nu har jeg ikke læst dem alle sammen, for jeg lige sidder og redigerer, så der kommer masser af nye. Så jeg vil læse dem alle sammen, og så vil jeg tage det til mig, det hele. Jeg er virkelig, virkelig taknemmelig for, at I har givet at skrive alle de her kommentarer. Fordi det er noget, der kan gavne videoerne fremover. Vlogsene og sådan noget. Og så er der bare... Jeg tror her... Hvad hedder det? De sidste stykke tid, der har jeg har været lidt nede, fordi at der har været en masse ting i mit privatliv med familiemedlemmer og sådan noget, som har haft... hvor helbredet ikke lige har været helt med. Og det har påvirket mig rigtig, rigtig meget, for der har været nogen rigtig nær ved mig. Det er ikke min mor og far eller sådan noget, men det har været noget nært, så det har påvirket mig rigtig meget. Og det har jeg bare ikke haft, altså det har jeg ikke følt, jeg vil dele, fordi det er en ting, jeg selv lige skal komme ovenpå og sådan noget. Der er ikke nogen, der er døde, men ja, det ser ikke så godt ud. Så det kan være, at jeg deler det med jer en dag, hvor jeg lige føler for det. Lige nu, der gør jeg i hvert fald ikke. Jeg vil gerne lige vide, hvor det hele ender henne. Der er mange ting for mig, der har været ikke så fed lige her på det sidste. Det er også derfor, at i går, der var jeg egentlig heller ikke. Jeg havde en dejlig, stille og rolig fødselsdag med Freja. Ja, der er mange ting, der lige går ind og påvirker en. Og lige der i går aftes, der, jeg kunne ikke rigtig lige finde noget der. Jeg plejer altid at tænke på nogle positive ting og sådan noget, og lige der var jeg bare helt nede. Jeg kunne overhovedet ikke finde på noget positivt at tænke på. Det er heldigvis ikke længere perioder, jeg er det, fordi at bare de her kommentarer her, det er en positiv ting at læse og se. Så I skal bare vide, hver eneste kommentar, I skriver, det er virkelig noget, der motiverer en til bare at blive ved med at lave videoer og sådan noget. Og jeg havde faktisk behov for det her. Også bare jer, der skriver sådan ting, der du ved, I ikke kan lide, det er virkelig bare motiveret mig, bare at der er nogen, der kommenterer og sådan noget. Det er meget... Hvorfor kan jeg lige sætte jer? Nej, I stod sgu egentlig meget godt herovre. Jeg havde en, da mig og min ekskæreste, vi gik fra hinanden, da vi havde fået Freja, der var jeg meget deprimeret, selvom at det var det bedste at gøre, og det vidste jeg også godt dengang, og det var begge to bevidste om, men selvom man er bevidst om det, så er det stadig ikke et fedt valg at tage. Og man ikke skal bo sammen med og sådan noget. Og der var jeg virkelig, virkelig langt nede. Jeg følte bare, at jeg var nede i sådan et hul, jeg ikke kunne komme op af. Altså, det sådan, der var intet positivt. Og selvom jeg virkelig prøvede... Og jeg har altid været en, der aldrig... Altså, jeg kan godt blive sur, jeg kan godt blive gal, men jeg er altid... Inderst inden er jeg altid lidt glad. Og altid noget positivt, jeg tænker på. Men lige der var der bare intet. Jeg kunne virkelig mærke på mig, at det... dræbte mig fuldstændig som menneske. Og det sker også nogle gange, at jeg får det sådan lige kort, men lige i den periode der var det lang tid, der snakker vi måske et par måneder, jeg havde det sådan, og det var virkelig ikke sjovt. Så hver gang jeg lige føler det der, for eksempel i går aftes, der har jeg virkelig ikke, altså der tænker jeg bare sådan, lad det for guds skyld være noget, der ikke var så lang tid, men der er heldigvis vloggen her, og jeg derude, I skal bare vide, I betyder meget for mig. Når jeg lige har det sådan på den måde nogle gange. Ja. Jeg er ked af, at jeg ikke har fået filmet så meget i dag, men det er ikke en... Jeg håber alligevel, at I kunne bruge det her. Som sagt, så skal vi over til min mormor i morgen, så det bliver hyggeligt. Jeg vil redigere den her video, og så vil jeg gå i seng. I går der kom jeg først i seng klokken 5 i nat. Det var ikke skide godt. Så lad os håbe på, at vi kan komme nogenlunde i tid i seng i dag. Klokken er ved 9, fuldstændig meget. Vi ses! Tak fordi I så med. Husk, det betyder alt for mig. Husk at lægge en kommentar, hvis I har lyst til det. Det behøves I ikke. Hvis I har lyst til det, må I gerne. Og lægge et like. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.